Velkommen til Tech TV. I dag skal vi se på OnePlus 3T, en unboxing og mini-review. Er I klar, alle mine fans? Nå, men lad os få åbnet den her bad boy. Og det gør vi lettest med morfars lommekniv. Og vi åbner kniven og snitter således af med papiret. Og så er vi ellers klar til at se på den her satan, hvis vi ikke kan få kassen op. Og kassen er altså ikke den nemmeste at åbne for sådan en som mig. Så jeg kæmper lidt med det. Jeg tror det lykkes på et tidspunkt. Og så måske der kom den. Det var flot. Og nu skal vi have telefonen ud. Det kan også være svært. Prøv igen. Det lykkes sammen. Så lægger vi lige den over til siden her. Og prøver at få det her op. Det går heller ikke. Simpelthen den gode gamle. Ud med det hele. Den lykkes. Under låget, der finder vi et gavekort på 5 euro til OnePlus. Inde i låget, hvis man kan få det op, der finder vi en SIM-nøgle og en Quick Start Guide. Nede i kassen har vi et kraftigt kabel. Tag den Apple og en ordentlig moppedreng af en oplader. Telefonen er proppet med den nyeste hardware og en lille smule af det gamle. Den har en Snapdragon 821 chip, 6 GB RAM, 64 eller 128 GB UFS 2 storage. I bunden finder vi et 3,5 mm headphone jack. Vi har et 16 megapixel selfie kamera, en fingertryksaflæser og en sensor og en højttaler. På højre side finder vi powerknappen og SIM-slot. På venstre side har vi en alert slider med 3 indstillinger. Nogen, ingen, tilbage til nogen, og alle notifikationer, volume op og volume ned. På bagsiden der finder vi en flash og et 16 megapixel kamera. Telefonen kommer med det, som OnePlus kalder Dash Charge, en hel opladning på cirka 1 time og 25 minutter. Skærmen er en rigtig flot AMOLED-skærm med en opløsning på 1920 x 1080. Det er ikke helt på højde med de dyrere telefoner, men de er også dyrere. Telefonen den er ret pæn. Den minder en del om en iPhone, og kvaliteten den er faktisk også deroppe af. Den er solid, den er lavet af aluminium, den bøjer ikke, den knirker ikke, den er bare rigtig dejlig og meget glat. Så et cover eller et skin er nok en god idé for den her. Når det kommer til performance, er telefonen næsten lige så hurtig som en Google Pixel. Den eneste grund til, at Pixelen den rent faktisk har en fordel, er, at den er lavet af Google. Telefonen her har samme processor, samme hurtige UFS 2 storage. Det er altså noget, en Galaxy S7 ikke engang har. Det gør, at apps installerer lynende hurtigt. Alt flyver afsted, bortset fra lige der. OnePlus 3T har også en NFC-chip. Det gør, at man f.eks. kan parre den med sit kamera lynhurtigt. Du behøver dog ikke bruge et andet kamera for at få nogle rigtig flotte billeder. Kameraet i OnePlus 3T er rigtig godt. Det kan skyde 4K video, det tager nogle flotte billeder. Linsen er beskyttet af safirglas, så du ikke kommer til at riste. Det klarer modlys, det klarer skygger, det klarer også natten ganske udmærket. Der er både elektronisk og optisk billedstabilisation i. Og grunden til det hakker her, det er fordi jeg lavede en fejl, da jeg optog. Det har ikke noget med telefonen at gøre. Der er mange ting, der gør OnePlus 3T til en rigtig god telefon. Den har et rigtig godt kamera, den føles som konkurrenternes topmodeller i byggekvalitet, og så er den lynende hurtig. Men den ting, jeg er allergladest for, er Dash Charge. Det er simpelthen uundværligt. Det var alt for nu. Følg med næste gang, hvor vi skal se nærmere på Bacon.